Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Jeg står lige nu ude i vores køkken og er i gang med at lave kaffe og morgenmad og prøve at vågne stille og roligt. Og så har jeg også et brev, der skal frimærke på. Det gør jeg senere, for det overgår jeg ikke lige nu. Og klokken er, det kan jeg ikke se, den er 11 over. Så der er lidt tid endnu. Her om hverdagen, der vælger jeg ikke at åbne min body shop og min te. Kalender her om morgenen, fordi det er jeg for træt til. Der tænker jeg, der vågner jeg stille og roligt, og... Hej skat! Hej! Og lige er sammen med Oliver, så det er meget fint. Så fik jeg lige taget bussen, og det passer meget godt, at jeg lige kan nå at tage bussen. Og så er jeg her alligevel i ok tid. Ellers, hvis jeg skulle gå ud, så ville jeg få stress på. Og jeg har det med at blive hurtigt stresset. Der var bare hundekrig, eller det var der ikke, men det lød sådan. Men jeg synes, det er nu meget okay, at man tager bussen en gang imellem. Dovenskab, længe leve. Men det er småregner, og jeg fryser, og jeg er ikke helt vågen, så derfor tænker jeg, så er det okay. Så er jeg kommet på Kokkedal station, og jeg er godt pakket ind, som altid. I dag, der sker der ikke det helt store. Jeg skal ned og træne, så i dag bliver bare en helt almindelig... rolig dag, kan man vel sige, så I også kan se, hvorfor det er, jeg ikke laver daily vlog video i det nye år. Så står jeg lige nu i vores omklædningsrum på arbejdet, og jeg vil lige kort fortælle om min frokost. Jeg har pasta, jeg har en halv kotelet, tror jeg det var, og så har jeg agurksalat og en gulerod. Det er ikke så meget, men jeg føler mig ikke særlig sulten. Men så har jeg mit kort, hvis det er, jeg bliver mere sulten. Og jeg ved, at her på arbejde, der har vi frugt. Så jeg klarer mig nok. Nu er jeg ovenpå for at have noget kaffe. Og jeg vil lige fortælle lidt omkring det her med min 12 days of Christmas. Vi har den 15. tirsdag den 15. Og hvis det skulle være rigtigt, så skulle jeg filme igen på torsdag. Men det har jeg ikke mulighed for. Så jeg vælger at rykke den til fredag i stedet for. Og jeg har talt det, og det passer, så jeg rammer lige præcis juleaften med at vlogge. Så det tænker jeg nu meget okay. Så kan I lige se lidt omkring vores juletræ og sådan lidt små ting, når vi fejrer jul. Jeg vil ikke vælge at filme så meget, fordi jeg ved ikke, hvordan de andre har det med, at jeg filmer, når jeg er sammen med dem. Så derfor tænker jeg at gøre det på den her måde. Og jeg ved heller ikke helt, hvor meget jeg får filmet til julefrokosten. Men lad os nu se, hvor lang den vlog bliver alligevel. Men jeg skal have noget kaffe nu og vand. Sikke et møgvejr, der er der. Jeg synes, det er hundekoldt, og det er en storm på vejen. Det ved jeg ikke, om det er, men det er i hvert fald meget voldsomt en gang imellem, synes jeg. Og ekstremt hårdt, synes jeg, at gå ned ved havnen, fordi jeg følte, jeg var ved at blæse væk. Selvom min taske er mega tung, så var jeg sådan lidt, oh nej, stop, jeg er ved at vælge det. Men klokken er... omkring 6, tror jeg, og jeg skal kigge på noget aftensmad. Så er det godt, at det bare er kylling, som bare skal i ovnen. Men en kop kaffe måske? Nej, jeg skal have noget te. Den der træning, hold nu op, det var godt, men jeg er også bare ekstremt træt nu. Og det er jo ikke smart. Jeg tænker, jeg skal til at åbne The Body Shop nummer 5. Og der står altså et eller andet her.
Ja. Den her forstår jeg heller ikke. Ja, nå. Jeg må lige åbne og se, hvad det er. Gå nu. Jeg synes godt nok, det er lidt øv, at de pakker det så godt ind. Jeg kan ikke få det ud med en hånd. Nej! Ej, en dejlig svamp. Dem elsker jeg at bruge dem her. Jeg tror, jeg har tre nu. Kan være, jeg skal udskifte den ene måske. Nu vil jeg kigge på den her kalender. Og det er der. Og har good morning work. Nej. Og good morning world. En sort en. Aha. Spændende, spændende. Og jeg er lidt bagud med de her te, kan jeg se. Der er også en fra i går. Ja. Ja, ja. Afternoon fish. Ja, det ved jeg ikke lige helt om udtalt rigtigt. Men jeg prøver lige at få de her ud, og så vil jeg til at gøre klar, så jeg kan lave noget mad. Det jeg mener, det er, at jeg skal lige fjerne den kasse. Det er nogle ting, vi har fået af svigermor. Og jeg ved ikke, om I kan se dem. De der glas deroppe, vinglas, dem har vi også fået af svigermor. Og så nogle her. Så nogle her fine nogle, som jeg også skal have gjort plads til. Det var meningen, at jeg skulle rydde op i min skab herover. Eller i vores skab herover. De to der. Men det overgår jeg altså ikke. Det må blive i morgen på et eller andet tidspunkt. Var det egentlig lidt sjovt at tænke på, at den her træning har bare gjort, at jeg er så træt. Jeg tænker, at træningen det gør, at man bliver mega frisk. Ikke lige mig. Jeg har et brev, jeg skal besvare. Magter jeg bare ikke. Så jeg går lige nu lidt i min egen verden, sådan summer lidt, og jeg kan ikke vide, hvad jeg skal, og sådan lidt puttesyg, og men kyllingen er i ovnen, og så skal jeg lave noget salat, og så er det det. Fordi... Så vi tager lidt enkelt i dag, og så må jeg se, hvor meget jeg får filmet det her, fordi jeg er en træt. Så fik jeg lavet en lille hurtig omgang salat. Og så har jeg te. Nu har vi lige set luksusfælden. Og jeg fortæller det, fordi at jeg har lagt mærke til, at I ikke kan høre det, når jeg viser, hvad det er, vi ser. Så derfor forklarer jeg lige. Og så er vi i gang med varm kakao. Og så har vi fået en lille opgave juleaften. Det er, at vi skal lave konfetti. Det bliver rigtig hyggeligt. Og jeg tænker, at jeg lige skal øve mig lidt, inden jeg skal lave konfetti med Oliver. Så jeg skal lige finde ud af, hvornår. Og skal også have styr på de andre videoer. Hvornår jeg skal lave dem og sådan noget. Jeg mangler at købe lidt til noget taste test video. Fordi der har jeg lidt, men det er ikke nok til en video. Så sådan en kommer snart op. Så det er jo meget godt, at jeg tænker lidt fremad også. Nu er jeg lige hoppet ind til mit kreative rum. Fordi jeg tænker, at jeg lige skal have dannet mig et bedre overblik over bordet og gøre klar til at kunne filme en video i morgen. Ja. Og så har jeg smurt madpakke og lavet formiddagssnack, så jeg er faktisk godt med. Jeg mangler bare lige at forberede så meget som muligt til i morgen. Men jeg tænker, at jeg vil slutte vloggen nu. En lille kort vlog, men det håber jeg er okay en gang imellem. Og så ses vi jo. Jeg filmer vlog på fredag, så ses vi nok på et eller andet tidspunkt i weekenden. Hej hej.